Holgus, hvidbroget krybende hestegræs, er begyndt at være med aks her i en 2 liters pot. Det er en græs, som med tiden er bunddækkende. Vores kraftige 5 liters astil begynder så småt at vise lidt farve nu. Her er det blandt andet Vision in Red. Så har vi en rosa. Sart rosa, som hedder Spotlight. Så har vi nogle lidt mindre typer. En Unique Cherish hedder den her, ligesom i pink. Og en lav kompakt type, som hedder Look at Me. Hvor ligesom bladene er højt nede, og så står blomsten sådan højt over. Super flotte, kraftige varer. Hemokalis daglige har vi lavet et hold i år på, i 5 liters potter. Der er cirka 4 sorter på listen, som nu står med knop og begyndende blomst. Hemokalis er ikke kun et frisk pust ud i haven, det er også et frisk pust på sommersalaten, da blomsten faktisk skal spises. Den smager friskt, lidt hen ad ærter, og ville det være flot at kunne pynte sin salat med. Velbekomme. Det er slet ikke tosset. Salvia Cardona, en 3 liters, fyldt med knopper og blomst. En ny skønhedsøje er også kommet på listen i en 3 liters pot med knopper og blomst. Her er det Little Bang Daybreak hedder den. Hydrangea paniculata typerne har vi på stammen nu også. Her er det en Limelight på 60 cm stamme. Vi har rigtig mange fine høstanemoner på vej. Her er det blandt andet en anemone Overture hedder den. Det er en lyserød, som er en af de første sorter, der blomster. Den er så småt begyndt at vise knopper, som vi kan se her nede i planten. Irigeron, spansk bakkestjerne, er en rigtig fin plante at bruge i sine krukker. Blandt andet sammen med græsser, hvor den her den giver noget lethed, og græsserne giver noget højde. De er utrolig smukke, de her fine baileysagtige blomster, som både er hvide og sart rosa. Penicetum Sky Rocket, grøn med hvide kanter. Fin lille græs, der senere får sart rosa aks.